Jeg har set min fælder rykken op i fæges brus. Jeg har lyttet til hjerternes banke i det stående strømme. Jeg har elsket det svarne som hele, da min mor tog mig op på sin skid og fortalte. Jeg har ændret sigt og skrive i mod fremtids fjerne mål. Jeg har set alle tåge i tiden blive med. Jeg har set den i blafferne stange. Vi vil også gerne have lov til at byde alle sammen velkommen. Efterhånden vil det være en tradition, vi spiller her i Skive, og det er jo dejligt. Vi skal forsøge at spille lidt musik for jer, men det er på eftermiddagen, inden der kommer taler, selvfølgelig også. Så hjertelig velkommen her fra 60's. My boy loves up, you make my heart so creepy up. You're a sweet Og så kan man sige, betyder det noget med faldende befolkningstal? Jo, det gør det. Fordi dels så hænger det sammen, når vi nu skal have vores økonomi til at passe i kommunen, hvor mange borgere vi har. Det er lidt skønnere, hvis der er fremgang i befolkningstal, og man har lidt flere penge at gøre godt med. Men det har også en stor betydning for vores struktur i hele kommunen. Vi har altid været stolte af i Skive Kommune, der vi har haft en decentral struktur, hvor vi ikke bare har en god købstad, men vi også har levende landsbyer og et sted, hvor det er godt at bosætte sig. Og når vi nu har et faldende befolkningstal, så vil det blive sværere og sværere at opretholde den kommunale service, vi gerne vil have i hele kommunen. Så er der også et problem omkring vores lønninger, eller de penge, vi tjener. Det er det, vores huse, det er værd, og det er vores virksomheder, de tjener. For det er også sådan, at den kommunale økonomi, en del af det, det er også det, man kalder udskrivningsgrundlaget. Altså, hvor meget kan man udskrive skat af? Og det er jo ikke ligegyldigt, om man kan udskrive skat af en lille indkomst eller en stor indkomst. Og vores borgere tjener mindre end gennemsnitlige andre kommuner. Vores hus er mindre værd, end de er i andre kommuner. Og vores virksomheder, der er ikke så mange virksomheder, der er overhovedet i Skive, så vi har ikke så meget virksomhedsskat. Jamen så bliver vi udfordret også på den økonomi. Så det skal der også gøres noget ved, ellers så bliver det svært i fremtiden. Og så er der endelig det, som først og fremmest altid skal handle om. Arbejdspladser og selvfølgelig det vigtige, at alle vi kan forestille, at vi skal arbejde. Vi har fået i de sidste mange år færre og færre arbejdspladser i Skive Kommune. Det er vi også nødt til at lave noget om på, fordi uden arbejdspladser, så er der heller ikke nogen, der vil flytte sig til eller blive her. Så de to ting hænger uværdigt sammen, og så skal vi så skabe det som tredje ben, nogle arbejdspladser, der også giver nogle gode indtægter, som vi også skal svare med at skabe, og derved få en god service.
særlige problemer. Som Peter så vil jeg nævne, vi har rekordmange unge, som ikke har tilknytning til uddannelsessystemet og heller ikke har kontakt til arbejdsmarkedet. Vi havde sidste tirsdag en temadag i byrådet om dette emne. Det viser sig, at vi ikke har nuancerne på plads. SF kom med 1,5 år siden med et forslag om at nedsætte en arbejdsgruppe. Den skulle bestå af udvalgsformændene fra arbejdsmarkedsudvalget, socialområdet og børnefamilieudvalget. Og så var borgmesteren formand for udvalget. SF, vi har løbende spurgt ind til, hvordan det går. Vi har hver gang fået den tilbagemelding, at det er et kompliceret område, og at der er stor fokus på disse udfordringer. På temamødet i tirsdag kunne jeg så høre, at koordineringen mellem de forskellige fagområder ikke rigtig har kørt godt. Det er et stort, stort politisk svigt, at den nedsatte arbejdsgruppe gør her. SF går derfor med en overvejelse om at anbefale, at den nedsættes et midlertidigt udvalg i 1,5 år. Udvalget har ét formål, og det er at sikre flere unge enten kommer ind på uddannelse eller kommer i kontakt med arbejdsmarkedet. Det problem bliver bestemt ikke løst på 1,5 år, men vi skylder de unge mennesker, at der handles. Vi har også et ansvar for at støtte bedre op om de forvaltninger, der arbejder med disse problemer. På ældreområdet der har SF i 3 år sat spørgsmål ved, om længst muligt i eget hjem er den rigtige løsning. Vi ved, at rigtig mange ældre har udfordringer med ensomhed. Derfor er det også vigtigt, at vi i fagudvalget ser på, om der findes bedre løsninger end det, vi tilbyder nu. Når vi vælger at sige mennesker frem for mursten, er det så helt slut med at drøfte bygninger? Nej, naturligvis ikke. Jeg har i de sidste 6 1. maj-taler nævnt slagterigrunden. Jeg tror på, at vi kommer videre, men vi skal nok vente på en afklaring til efter sommerferien. Borgmesteren vil jo rigtig gerne genvælges, så må han ikke få en løsning på plads, inden valgkampen den for alvor går i gang. Så har vi miljøområdet. Det trænger gevaldigt til opmærksomhed. På forrige byrådsmøde, der henvendte mig til formand fra det grønne råd i forbindelse med drøftelse af naturplanen. Formanden sagde, at han slet ikke var formand. Jeg fik sgu lige lidt røde ører, for jeg troede, der var noget, jeg havde overset. Heldigvis viste det sig, at formanden, han faktisk er formand. Han har bare valgt at udlicitere opgaven, ligesom han er i gang med at udlicitere store, store områder på Park og Vej. Det skal vi have stoppet, og det skal det ændre. Alle sammen ved jo godt, at en stærk offentlig sektor, det er simpelthen en forudsætning for vores velfærdssamfund. Det er ikke et problem, det er en forudsætning. Den private og den offentlige sektor er hinandens forudsætninger. Nogle vil gerne fremstille det, som om den offentlige sektor er en beklagelig vedhæng til den private sektor, men de er hinandens forudsætninger. Og når vi så samtidig er vidne til, at skattekroner fosser ud i alle retninger, alle andre retninger end den skal, nemlig ned i statskassen, til brug i samfundshusholdningen, ja, så er det, man tager sig til hovedet. Og vi ved jo udmærket godt,
hvor årsagen den ligger. Årsagen ligger fra den gang, man besluttede sig at skære ned i skat. Weekendavisen udpegede i går vores venner Lykke og Hjort og Jensen som de egentlige sønner for det. Og nogen vil sige, jamen det er jo lige meget nu. Nej, det er ikke lige meget nu, fordi der er nogen, der har det ansvar, og det koster mange milliarder. Og dertil kommer så også, at der er den her politiske holdning med, nå ja, hvad så, 80 milliarder der og 12,5 milliarder der. Nej, så skal det jo også være sådan, at dem, der tjener mest i forvejen, de skal jo sådan set slippe ekstra billigt, uanset om det er en almindelig personskat eller det er boligskatten. Prøv at tænke på kampagnen omkring topskatten. Det handler jo ikke kun om, at Liberale Alliance de fik kravlet sig op i træet og så er ved at komme ned. Det handlede jo også om, at man store dele af den borgerlige fløj faktisk synes, at det er sådan, det skal være. Det er bare alle sammen, der har, ikke alle sammen, der har mod til at sige det. Men det der med, at de brede skuldre også skal bære mest forholdsvis, det er der så nogen i vores politiske landskab, som har det rigtig svært med. Lighed og ulighed, det er altså et valg, vi træffer i samfundet. Det er ikke noget, der er givet på forhånd nogen steder fra. Det er et valg, vi træffer. Den diskussion, som har været nogle måneder omkring pensionsalderen, den har jo også vist en grundlæggende forskel på, om man satser på et lighedsorienteret samfund, eller man satser på blinde Excel-regneark for at få det hele til at gå op. Nu er det godt nok sådan, at tiden har indhentet regeringen i forhold til pensionsalderen. Efterhånden så er der så mange økonomer, der nu har kasseret regeringens beregninger, at det er lidt svært for dem at blive ved med at argumentere rent økonomisk for en højere pensionsalder. Det er rigtig, rigtig træls for dem. Didn't happen to love her man.